Så er vi lige ved at være der. Skal I bare alle sammen rykke to baller tættere på? Kom. Jeg tror, det forstod I godt. Det kan jeg se. Nu hjælper det. For resten af år, så måler vi alting op i baller. Ja, kære elever, kære forældre, velkommen til Ranum her på en fantastisk majdag, hvor solen skinner ud over hele Himmerland, ud over Limfjorden, og vinden er mild i dag, så det kan næsten ikke være mere præsentabelt at komme herud. Nu tror jeg, I er kommet ud, og I er kommet langvejs væk fra, så lad mig lige se, hvor mange af jer kommer fra Sjælland, bare op ved Bodø, hvis det er. Ja, hvor mange af jer kommer fra det syddanske, fra Sønderland og længere ned? Ja, hvor mange er der fra Midtjylland? Hvor mange nordjyder har vi? How many from abroad is following us now on the video screen and how many is here today? How many is from abroad? Welcome to everyone. Welcome to all of you. Og særlig velkommen til jer, der har haft børn her tidligere. Velkommen til alle jer, der skal være andenårselever. Og kæmpe velkommen til alle jer, der er nye elever og er her for første gang. Vi skal starte med at synge Livstræet. Og nu tør jeg næsten ikke sige det til jer unge mennesker, men der rejser vi os op i omkvædet. Det er derfor, man skal lige støtte hinanden. Balle-wise, kalder vi det. Hvis I kigger op på den store skærm der, så skulle vi have sparet en regnskov i dag, men vi har så valgt at back up, hvis det nu bliver dårligt vejr, vi skulle rykke hurtigt indenfor. Hvis der er nogen af jer forældre, der ikke kender Livstræet, så skal I vide, at det er den allerførste rytmiske gymnastiksang, der blev lavet i Danmark, fordi man står op i omkvædet. Er I klar? Vi starter. Og lige et øjeblik. Nå, jeg skal lige have en tekniker. Er der en tekniker? Jørgen, er du til stede? Jørgen og Rasmus. Vi bruger lige et sekund på at få til at virke, for det så går dagen lidt i skud og mudder her. Men sangen er som sagt også her på vores sanghæfte her, så lad os få skærmen på plads lige om lidt, og så kan vi synge herfra. Skal vi ikke gøre det? Yes, vi starter. Er I klar? Thank you.
Det var imponerende. Det var simpelthen imponerende. Og jeg har aldrig hørt drengene synge så højt på forreste række. Jeg ved ikke, om vi kunne høre det helt ned bagved. Der er plads til forbedring, men det gik rigtig godt. Så vil jeg gerne give ordet til vores formand for Randvælskolens bestyrelse, Bjarne Edskov Nielsen. Kære alle sammen, på vegne af Ranum Efterskoles bestyrelse, så vil jeg gerne byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen. Velkommen til den første fællessamling her i jeres kommende efterskoleår. Det er et helt fantastisk syn at se så mange af jer her i dag. Og rundt omkring i verden, så følger vores udenlandske familier med på video for at også kunne deltage. Interessen for at gå på Ranum Efterskole College, den er meget stor. Og til sommer, så starter elevhold nummer 20 med 500 elever fra hele Danmark og mere end 25 lande fra hele verden, fra USA i vest til Thailand i øst. På Ranum Efterskole, der er elever ansatte sammen om at skabe et meningsfyldt og dannende skoleår. Det er helt unikt i den danske efterskoleverden, at elever og ansatte kan foreslå og stemme sammen om nye fag og modtage niveauunderdelt undervisning i de fleste fag, og også vælge nye fag flere gange i løbet af året og rejse til fjerne dele af verden. Når man oplever efterskolelivet her på Ranum, så er det svært at forstå den politiske dagsorden om at ændre på 10. klasse. Så den er målrettet de få, som ikke kan gå direkte videre til 9. klasse, eller fra 9. klasse til en ungdomsuddannelse. Efterskoleåret, det er meget mere end folkeskole, og det er der heldigvis rigtig mange forældre, unge og politikere, der sætter stor pris på. Vi mener ikke, at 10. klasse på efterskole skal forringes, men vi vil meget gerne deltage i den her store samfundsudfordring, at færre får en faglig uddannelse, og alt for mange ender uden uddannelse. Konkret så sigter vi mod at samarbejde med erhvervsskoler, erhvervsgymnasier og almene gymnasier for at lave tværgående forløb og valgfag. Vi er med på at stå mellem skolerne og bygge broen for de unge. Og i den kommende uge, så skal I tage de første skridt til at vælge et erhvervsorienteret tematisk brobygningsforløb, som vi kalder TEBO. Efterskoleformen, det er et aktivt tilvalg, og det er med til at definere hver enkelt af jer. Og jeg kan som rektor på Gammel Hellerup Gymnasium skrive under på, at det også er med til at gøre jer mere robust og forberede jer til en ungdomsuddannelse. Modenhed og robusthed, det kommer igennem udfordringer, og særligt gennem mødet med andre voksne og unge, som er forskellige fra dig og har en anden baggrund. På Ranum, der samler vi unge fra hele landet og fra hele verden, og det kræver mod at rejse lang vej, altså hjemmefra til Ranum, og det gør det jer mere modigt til at rejse ud i verden sammen. Den mangfoldighed og forskellighed, som vi vil møde i det kommende skoleår, den vil give jer en uvurderlig indsigt i andres og egen baggrund og kultur. Og den erfaring og forståelse, den er med til at bygge bro over de kløfter, som desværre lidt kan opstå imellem mennesker og lande. Efterskoleåret, det er ikke kun et uddannelsesår, men også et dannelsesår. Og jeg er sikker på, at I vil opleve stor frihed og et aktivt demokrati her på Ranum Efterskole. Over os, der kan se, at der hænger et banner i de ukrainske flag. Og det er der, fordi vi hver dag bliver mindet om, at vi ikke kan tage frihed og demokrati for givet. Vi er samlet for at forberede hinanden til efterskolelivet. Der er ikke nogen garanti for, at det bliver det bedste år i jeres liv, men vi håber, at det bliver det bedste for jeres liv. Og derfor vil jeg på vegne af bestyrelsen gerne sige jer forældre tak. Tak, fordi I har tillid til Ranum Efterskole. Vi skal nok passe godt på jeres unge menneske. Rigtig godt efterskoleår til alle, og tak for ordet. Tak. Tak, Bjarne. Så skal vi høre en elev, som på opfordringer stillede sig op og vil gerne synge for jer alle sammen. Og det er Alani, som synger Valerie. Hello, my name is Alani and I'm going to be singing Valerie by Amy Winehouse. I hope you enjoy. Thank you.
I Danmark. Det er fantastisk. Kære elever, kære forældre, nu har jeg et par ord til jer. Jeg har også et forbehold, men det kommer jeg først med lidt om lidt. Nu kan I prøve at høre, om I kan gætte det. Velkommen til nye elevers dag på Ranum Højskole College, hvor I krydser spor med nuværende elevhold og møder jeres nye kontaktlærer. I dag markerer starten på en ny rejse mod at I bliver klogere, modigere, mere succesfulde i livet og bliver forberedt på at takle livet og dets mange udfordringer. Det er en ære at se jer alle sammen. I stråler, I er utrolig smukke. I tager hele verden med jeres egen personlighed. Det kan man mærke. Og så tør jeg endda sidde så tæt sammen. Har jeg selv skrevet den her tale? Det har jeg ikke. Jeg har nemlig gjort, som ungdommen skulle gøre, hvis de var rigtig intelligente og taget stigen hele vejen op ad trappen på IT-fronten og lige lavet en opgave på ChatGPT. Så googlede jeg i stedet for ny tale, tale på nye elevers dag. Det blev så til en lang smøre, som jeg ikke vil læse op for jer, men som egentlig gik over i den løftede finger. Den anden var ret anerkendende, så ChatGPT er ret anerkendende. Det er jo ret fedt. I hvert fald ikke noget at blive ond i Danmark endnu. Mobilen fylder rigtig meget i vores kultur, og den har enorme konsekvenser for vores liv. Hør lige her. Facts blandt de 11-19-årige, de bruger 2 timer foran skærmen om dagen, og de får 29% for lidt søvn. Hold lige fast, unge mennesker, forældre især. Blandt dem, der bruger mere end 6 timer foran skærmen, får de kun 59% for lidt søvn. Det vil sige, de sover 40%, og de skulle sove. Konsekvensen af for lidt søvn kan nemlig medføre til både indlæringsvanskeligheder, overvægt og psykisk mistrivsel. En analyse viser, hold ekstra godt fast, 16-17-årige bruger 5 timer og 28 minutter på de sociale medier om dagen. Og så går vi lige tilbage i statistikken. I sover alt for lidt. Det var altså Google, der løftede fingeren for jer alle sammen, da jeg googlede mobiltelefoner og unge mennesker. Mobilen er en del af vores fællesskab. ChatGPT er det også. Google især. Men når man er på efterskole, så handler det om noget helt andet. Det handler måske om den følelse, som I har lige nu, at I sidder så tæt sammen. At der er nogen ved siden af jer, der er nogen over for jer, og der er også nogen, som måske sidder og venter på at få øjenkontakt med dig. Hver eneste dag på Ranum Højskole, selv i dag, hvor det er første spæde start, der vil I kunne sige hej til hinanden og mærke, at der er et venskab, der lurer. I jeres valg på skolen i forhold til profilfag, kulturfag,
aktivitetsfag, aftenaktiviteter. Hvad skal vi lave i huset? Hvad skal vi lave i weekenden? Venter der hver eneste gang, I træffer det valg, et nyt venskab. Den mangfoldighed, vi har på Arnhem Efterskole, er kolossal. Som Bjarne sagde, så er der unge mennesker fra over 25 lande på skolen. Og rigtig mange, der har boet i udlandet og taler dansk, men taler også et andet sprog. På Arnhem Efterskole, der taler vi sindelagssprog. Det sprog, der giver forståelse med den, du er sammen med. Så ved en kontaktgruppebord kan man tale måske mandarin, man kan tale noget taiwanesisk, noget spansk, og man kan også tale noget engelsk, og man kan tale noget dansk. Og så krydser man lige over til, når hele gruppen taler, så bliver det på engelsk. Det er magisk. Og det er et univers, som vi nu skal til at lære at kende, og nogle af jer vil faktisk opleve og komme til at drømme på et andet sprog. Når vi tør være sammen på tværs af de store forskelle, så er det fordi, at I her på Arnhem Efterskole kan være trygge i, at vi alle sammen er forskellige, men der er plads til den forskellighed. At vi på det store livstræ, som I har set, og ser på gavlen herovre, alle sammen er en lille pixel i det store fællesskab. Alle sammen har mulighed for at stille forslag til nye fag og til at træffe valg og stemme om valg. Det betyder, at du kan være med til at forme skoleåret. Det er helt unikt. Det findes ikke andre steder. Det er mega spændende at være leder for sådan nogle unge mennesker som jer. Det er også mega hårdt, for bliver man nødt til at google og lave chat-GPT-taler, for ligesom at få jer med. Men I kan mærke, at I er. Det er fedt. En gang imellem, så giver jeg lidt op på det med mobiltelefonen. Jeg har kun én gang tidligere givet op, og det var på rygning. Dengang der stemte eleverne, om vi skulle være en røgfri skole, eller om der skulle være fri frugt til alle, og de valgte, at der skulle være fri frugt til alle. Så de valgte mod det, der var nemt at danne fællesskab omkring, nemlig smøgerne og så videre. Det er det forbudte. Men valgte, at det skulle være godt, og man måtte være her, og man ikke behøvede det forbudte. Jeg ønsker for jer, og I også for et år, hvor I får et sted, hvor der er helle, hvor vi er en stærk mur overfor, at der ikke er stoffer, at der ikke er alkohol, at man er ærlig over for hinanden, at man ikke mobber hinanden. For det er det, efterskolen også kan være. Og derfor I bliver robuste. Fordi der vil være udfordringer, der vil være problemer. Men husk, dem vokser vi af. Og når vi vokser af det her fællesskab, hvor du kan lave fejl, og du kan lave fejl, du lærer at synge, og det bliver fantastisk, at så kommer vi til at se hinanden som hele mennesker, som dem vi er, når vi har succes, men også dem vi er, når vi fejler. Her er vi alle sammen, der står venskabs... Og der er en pointe med det her, det er altså ikke bare til pynt. Nu røg den vist på gulvet. Bag vi alle sammen herude, der er der en ny venskabscirkel, Circle of Togetherness. Det er et meget stærkt symbol, fordi midt i det her, den her cirkel, hvor de 17 stokke peger, eller staver peger ind mod midten som de 17 verdensmål, der ligger der som en lille ø, Ranum Efterskole. Og på den her bronzeplade, der står der på pladen, at Ranum betyder stedet i midten. Det er der virkelig ikke ret mange, der tror på, slet ikke journalister, så den er slet ikke kommet ud, den historie. Men I ved godt, at i midten, der står andre rundt omkring. Og kære forældre, det bliver jeres opgave i det kommende skoleår at stå rundt omkring og værne og passe på, at vi har et stærkt fællesskab sammen på skolen, hvor det er eleverne og lærerne, der driver det. Så kan I sætte jer herude i venskabscirklen en gang imellem og evaluere. Og lige tilbage til mobilerne. Det er faktisk utroligt sjældent, at jeg ser, at der er nogen, der sidder med mobiltelefonen fremme i venskabscirklen. Nej, man sidder og hygger sig og snakker. Vores nuværende elevhold og lærere var samlet i løbet af de sidste 2 uger. Elevrådet var samlet, pædagogisk udvalg var samlet. Hvad gør vi med de mobiler næste år? Og vi stemte om det, og vi har stemt igen, og alle har fået lov til at sige deres mening. Og det skal I nu blive udsat for. Vi tager lige et lad den hænge et øjeblik. Det skal I nu være udsat for. Men bare rolig. Den er vokset fast. Og vi starter så op, som vi nu godt ved, vi gør, at vi ikke har mobilen de første 12 dage, de første 2 uger, og så får I den selvfølgelig, når I skal hjem med efterskolebussen, når I har downloadet appen, når I har fået billet og sådan ting, inden I starter. Og så efterfølgende i løbet af skoleåret, så vil vi gå tilbage til, at der bliver nogle fokusdage og fokusuger, hvor vi ikke har den. For jeg tror, at det bliver noget af det allervigtigste for jeres dannelse, for jeres fællesskab, for jeres trivsel, for jeres nattesøvn, at vi en gang imellem sætter det i fokus, at vi ikke har den. Det kræver så nogle forældre, der rundt omkring, som ikke skriver hele tiden. Yes. Kære elever, jeg ønsker jer en rigtig god sommer, og I skal øve jer sammen med jeres forældre, og nu kommer der lige sådan en hurtig factsliste. I skal gøre rent,
I skal huske at sætte ledningen til støvsugeren i stikkontakten, ellers så virker den ikke. I skal tage kolde tyrker på mobilen, så det ikke bliver sådan et totalt chok, når I starter. I skal få jeres forældre med på det, desværre, men få dem med på det. I skal også motionere lidt, fordi når vi mødes alle sammen igen i september måned, forhåbentlig de her, der kan, så altså, vi videre første skoledag, men så møder vi igen den 10. september til Vildsted Søløb, og der skal I løbe for livet sammen med jeres forældre. Så varm op i løbet af sommerferien, kom i form og få en fantastisk og varm sommer sammen. Med de ord vil jeg give, tale videre til Matthew, som vil sige noget på engelsk til alle jer udlandske også. Thank you very much. Unlike the headmaster, I haven't cheated. I have wrote this myself. I start by saying good afternoon and welcome to Random Ethical College on this beautiful spring day. But I can see that that is very quickly changing, so I will move on. But it is lovely to see you all here with us today. Some new bright faces, some people that need to learn how to sing, but we'll deal with that. But it's great to be here together to start this after school journey together. We have 510 new students starting in August. Not all of them could be here today. But you're all very, very different, as I can see in front of you, but you're all very, very exciting in your own ways. However, you've got one thing in common, and that you've chosen to do something different next year. You've chosen not to completely follow the norm that all your friends are doing. You've chosen to come to EFTA school for a year. You've chosen to be challenged, both academically and socially, and as the chairman of the board said, hopefully have the best year of your life. The new students that are sitting in front of me, I want you to turn to the person next to you or behind you, make eye contact, which I know is difficult for you, and say hello, go. Or doubt, as someone's just said in Norway. Was it difficult? God, they don't say anything. We have to beat this out. Today you've already met your new contact group, or you will be. You're thinking about which profile subjects to choose, and the person that you just said hello to could change your life. You don't know it yet. You don't know what difference they could make for your life. It could be your new roommate. It could be your new best friend. So be opening to saying hello to as many people as you can. You don't know what difference it could make, not only for your year, but for your life. The Danish weather is turning on me, people. I've got to do fast. There are some students that are not here today. They're in that little camera in front of me. And there are many of our international students. They come from all over the world and will be joining us on the first day in August. Please make them feel welcome, not just at the school, but also in Denmark. For many of you, you're leaving your homes and your parents. They're leaving their home, their parents, their culture, their country, their language. Yeah? Please make them feel welcome here. It's very important. Having the opportunity to live and study with people from all over the world is a great gift. We currently live in a world where there's some people that don't think cultural understanding and respect for other people's culture is important. It's your generation that has to show that it still is important when we look at this flag behind us. Yeah? So use this great gift. Learn about other cultures, learn about tolerance, learn about language. And if you're very, very nice, they also come from nice sunny countries and there's holidays for the rest of your life. Mexico is beautiful. On a practical note, please make sure if you haven't already gone over to the hall, go over there. Please do your school clothes, maybe a rain jacket might be in there. Might be needed. And also, if you have questions about our profile subjects or anything like that, please do go over there. If you have anything else throughout the rest of the day that you need to ask about, please just come, especially if you don't understand the weird and wonderful language that is Danish. And there's too much being said in Danish, then find one of us that have been here long enough to understand both English and the ugly language that is our home language of Danish. Yes. We are very much looking forward to welcoming you all in the summer on hopefully a day that will stay dry. Thank you very much and enjoy the rest of your day. Tusind tak, Matt. Vi skal synge en sang. With a little help from a friend.
Og vi skal ikke rejse os op denne gang. Change it to raindrops keep falling in my head if you want. What would you think if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Bend me your ears and I'll sing you a song, and I'll try not to sing out of key. Matt sagde det. Det er rigtig vigtigt, at de unge mennesker, alle jer, der sidder her, at I får valgt TEBO, og det betyder tematisk erhvervsorienteret brobygning og OSO. Kan I sige det? Ja, det er næsten rigtigt. Men tematisk erhvervsorienteret brobygning, det er noget, vi har fundet på. Og det har vi simpelthen, fordi det er skød, når man går i 10. klasse og skal på brobygning på det lokale gymnasium. Der er, og den lokale erhvervsskole, og den lokale tekniske skole osv., handelsskole, fordi der skal jo ikke selv gå. Så derfor har vi løftet blikket og sagt, hvor kan man egentlig, hvor kan man se hen, hvad vil jeg gerne være, og hvordan kan man prøve det af. Og så har vi sammen med vores lokale skoler, og samarbejde med skoler i Aalborg og Viborg og Frederikshavn og Skagen og Hirtshals osv., så har vi lavet nogle forskellige verdener. Så kan I prøve en verden af, først i 2 dage i uge 45, og så 3 dage i uge 47. Og det vil sige, at I kan blive mere afklaret på, hvad skal I efter efterskolen allerede i efteråret. I skal også lave en dokumentation. Den afløser så jeres OSO-opgave, som før var så meget tung opgave, man skulle skrive og formulere og bla bla. Og nu kan det også være på forskellige medier, blandt andet video. Så glæd jer, det bliver en fed oplevelse. Men det er inden den 22. maj, I skal vælge det, fordi de her samarbejdsskoler skal have mulighed for at sætte de rigtige lærere på, have plads til os og lave de fede forløb, hvor I også kommer ud og besøger nogle virksomheder. Så elever, kære forældre, det er eleverne, har mulighed for at skal vælge i 10. klasse, inden den 22. maj, hvad verden I vil på. Yes. Så går vi over til en lille overraskelse, tror jeg. Mother's Day. Ved I godt det, drenge og piger, at det er mors dag i dag? Du vidste det godt. Det er fantastisk. Og vi har lavet en lille overraskelse her til alle mødre. Så kære elever, vil I ikke gå op her og hente en rose eller blomst og gå ned til jeres mor og far? Jeg ved godt, det tager lidt tid. Og når I så er færdige med at komme ned med blomsten og lige give dem et kys på kinden, det bestemmer I selv. Det må I selv. Så går I hen til jeres kontaktgruppelærer, som vil dele sig ud helt herover fra hjørnet af bygningen her, og så hele vejen her rundt. Og kontaktlærerne,
de er fantastiske til at stille sig op i rækkefølge. Det kommer nok til at koste lidt logistik. Så de skynder sig lige, og at med laveste nummer er herover, og der er altid nogle lærere, der vil bestemme. Husk du, det er meget, der forestiller mig. Det er altså ikke helt. De gør sig lige klar, og det har lidt tid til. Kære elever, vil I komme og tage en blomst til jeres forældre, og gå ned og kramme dem lidt, og så videre. Det er mors dag, og de er slæbt ind til Ranum. Og så mødes vi igen her kl. 15.20 til profilfag. Okay. Sorry, parents, for the rain. So sorry. Ja. Vi har nu en vi skulle have en lille times forældreopdragelse. Jeg ved ikke, om jeg glæder jer. Jeg har i hvert fald. Her ved siden af mig, der har jeg Peter Christensen, som er vores pædagogiske afdelingsleder. Og mit navn er Olav. Og Peter og jeg, vi er den armslængde til vores kontaktlærer og vores pædagogiske råd osv., som ligesom holder den pædagogiske linje på hele skolen. Og skal lige gøre det her færdigt. Yes. Og det der ligesom er kernen i den pædagogiske opdragelse af forældre, det er jo for at skabe et samspil og medspil i forhold til et helt efterskoleår, hvor man simpelthen oplever op- og nedture, og hvor man måske har haft søskende på skolen også, eller andre børn på skolen, og hvor man har nogle referencer til, hvordan det har foregået tidligere. Og så oplever vi så, at Ranum Højskole har flyttet sig, og det har de unge mennesker også, og søskende ligner ikke helt hinanden osv. Så det her med at have et samarbejde og lige genopfriske vilkårene for det, er meget fornuftigt, når vi har sådan en dag som i dag. Så er der også en juli måned inden 13. august til at få snakket tingene lidt igennem, og måske få afstemt nogle forventninger derhjemme i familien i forhold til, hvad er kriteriet for at være på efterskole, hvad er succesraten, eller hvad er succeskriterierne, og hvordan skal det foregå, hvor tit skal du hjem, og kontakten til hjemme osv. Det jeg skal sige, det er først og fremmest sådan rammen omkring skolen, det er sådan min opgave på Ranum, hvordan værdibærer, den der står på mål for, at når vi gør det her, så gør vi det, fordi alt hvad vi gør som fri skole, er der en årsag til, det er der en bevæggrund til, ellers så valgte man den, som politikerne har besluttet, og det var folkeskolen. Så det her, det er altså en fri skole, hvor vi som skole har en pædagogisk linje og har en profil sammen med eleverne. Og på Ranum Højskole er den meget demokratisk, og den er meget åben i forhold til andre skoler. Det vil jeg godt love jer. I kender måske til andre efterskoler, men på Ranum er vi utrolig åbne for at være i dialog og have et samarbejde. Ikke bare på tværs af kollegafællesskabet og ledelse, men også med eleverne og især. Så vores første regel på Ranum Højskole, det er simpelthen den, der bærer det hele. Det er, at vi bygger vores fællesskab på gensidig tillid og respekt, og vi støtter den enkeltes frie udfoldelse i respekt for fællesskabet. Så er der en, der vil synge foran alle jer, så får hun lov. Er I med på det? Der var også andre, vi kunne have taget gymnastik, vi kunne have taget cheerleading, vi kunne have taget noget kor, noget gospel, det havde vi sidste år. Men hun bad om at få lov til at være med, det gjorde hun. Så den første regel, det er, at alle ansatte har pligt til at bidrage positivt til at styrke fællesskabet og skabe et godt læringsmiljø og ophold for alle på Ranum Højskole College. Når vi kommer til den sidste dag i et samarbejde, det kan komme, så spørger vi altid, hvad har du egentlig gjort for, at man kunne holde ud at være sammen? Hvad har du givet tilbage igen, når nogen hjalp dig? Og så videre. Det er den her regel, og det er en positiv regel. Alt, hvad der kommer derfra, er regler, der støtter op omkring den her regel, den positive regel. Så det vigtigste for os, det er simpelthen, at vi har et godt samarbejde. Ja, og jeg burde måske også have sagt med det samme, fordi det kommer til at foregå på vestjysk nu. Og det kan godt være, at nogen, der tænker, at det vil give mere mening faktisk at gå med mat og få det på engelsk også. Men så må man række hånden op, fordi det er I meget velkommen til. Fordi, som Olav lige har overladet ordet, i forhold til det her med samarbejde, det er, at vi snakker sammen. Ikke? Det er dialog, så hvis der er noget, man ikke forstår, man skal uddybe, så må I meget gerne stille spørgsmål undervejs. Meget af det, jeg kommer til at sige nu her om lidt, det er faktisk også den måde, som jeg nogle gange også forklarer eleverne det på. Så I kommer til at høre lidt af det samme, som vi nogle gange snakker med dem om. Og vi holdt også den her tal sidste år, og der kunne folk, de kunne faktisk huske, alt, stort set, hvad vi har sagt, det er ikke fordi, at nu skal I følge i presse og også skal huske det og sådan noget.
Jeg har bare tænkt, at det jo faktisk var i dag, jeg burde lære jer, hvordan I kommer på skolens intranet. Fordi det virker til, at der er rigtig god hul igennem i dag. Men det springer vi over. En af de ting, som vi også går meget op i heroppe, det er jo, at eleverne skal kunne gøre tingene selv. Det kan de selvfølgelig ikke alt sammen nu, men det er rigtig vigtigt, at det er dem selv, der gør det. Ellers er det jo ikke en stor grund til at sende dem på efterskole. Nu er det dem, der skal ud og tage ansvar. Det er dem, der skal ud og tage beslutninger og lære at stå sådan lidt på egne ben. Det er en udfordring. Det er der ingen tvivl om, og det kan sagtens. Det kan sagtens gå galt. Så forklarer jeg dem altid på, ligesom dem, der arbejder med dansk, og kender det. Dannelses, noveller, eventyret, hjem, ude, hjem, opbygningen. Ikke? Man er først hjemme, så er man ude på rejsen. Der møder man typisk tre forskellige udfordringer. Og alt efter, hvordan man klarer de tre udfordringer, får man enten det halve kongerige, eller man bliver smidt ud. Og det er faktisk selvfølgelig bygget på ganske, men den eneste lille udfordring, der er ved det, det er, at de kommer til at møde noget mere end tre udfordringer herfra, og så til de engang er hjemme. Der er rigtig mange udfordringer. Der er rigtig mange steder, man skal sige ja og nej og så videre på de rigtige tidspunkter. Men det er en af de ting, som vi går meget op i heroppe, det er, at man skulle kunne gøre det selv. Det kræver også, at der engang man bliver begået fejl. Det er godt. Så kan man udvikle ud fra det. Det har vi ikke noget imod. Der er dog tre steder, hvor vi ikke sådan lige er super samarbejdsvillige. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Mobning. Og jeg plejer at sige, faktisk så burde det ikke være mig, der skulle håndtere den slags. For det håndterer jeg rigtig dårligt. Jeg bliver gal. Så der er ikke meget pædagog over mig. Mobning, det er vi ikke glade ved. Men det er svært, fordi hvornår er det mobning, og hvordan er det? Det er sjældent. Jeg har aldrig set nogen af de sager, der simpelthen er sort-hvide. Der er kun nuancerne derimellem. Men det er noget, vi går rigtig meget op i, at det ikke er. Og det giver sig selv noget af det, som er vigtigst for os heroppe, det er mangfoldighed. Det er den her, at man kan være sig selv i forskellighed. Og den har det altså svært, hvis folk de ikke kan acceptere det, at folk er anderledes. Nogen tænker på en anden måde, nogen går klædt på en tredje måde osv. Den rummelighed er utrolig vigtig, og den mangfoldighed er utrolig vigtig for os. Så den er vi også super opmærksom på, og den er rigtig vigtig for os. De andre ting, som jeg heller ikke er meget samarbejdsvillig, det er alkohol og stoffer. Det kan jeg nok lige så godt sige med det samme. Det er farvel. Og det har vi kørt i nogle år, og det er vi egentlig godt tilfredse med. Jeg plejer egentlig at sige, at vi nærmest ikke behøver at ringe, men det skal man. Vi skal lige snakke sammen. Men det er ret kort proces. Så har jeg ligesom sagt det. Vi er en røgfri skole. Snus. Alt muligt. Forsøger vi men det er en kamp op ad bakke. Nu kom der lige nogle nye tal på, hvordan unge mennesker, og jeg har lang tid tænkt, at det var alt for lavt, det man sagde om unge mennesker og deres snusforbrug. Så spurgte jeg dem, jamen lyver I, når I bliver spurgt anonym på nettet? Ja, selvfølgelig gør vi det. De er helt sikre på, at I måske kommer til at åbne computeren, og så via nogle bagdøre, nogle cookies og sådan noget, så kan de åbne de der anonyme undersøgelser, og så kan I se, og så ryger kørekortet. Så samfundet tror simpelthen, at forbruget, det er der, men virkeligheden er et helt andet sted. Vi tør ikke engang at være ærlige omkring det i de der undersøgelser. Så det er et kæmpe problem, samfundsmæssigt problem. Og selvfølgelig også en udfordring her, specielt snus, jo, som er meget, meget svær at opdage. Nogen vil også sige, at jeg går lidt for meget op i det, for jeg bliver også... Men jeg synes, vi er et sted, hvor unge mennesker skal lære noget, mens de er her. Og rent faktisk det her, lige nøjagtigt det her, hvis man ikke begynder med tobak, kan jo faktisk forlænge i gennemsnit 10 år af ens liv. Og det synes jeg faktisk er næsten lige så vigtigt, som at lære at læse eller regne osv. Så det er noget, som vi er trætte af, og ikke, helst ikke ser overhovedet. Hvad har vi ellers? Ellers er det meget normalt, vil jeg et eller andet sted sige, efterskoleregler, vi kører derop. I forhold sådan til
undervisning, så kommer I jo alle sammen med nogle forskellige ambitioner til det her år. Nogle af jer der er nogle af de unge mennesker, der har brug for karaktererne for at komme videre. Andre, de har brug for et år, hvor man lige trækker vejret og oplever noget andet efter nogle afgangsprøver nu her måske. Så I har alle sammen forskellige forventninger til det. Og det er rigtig vigtigt, at I er opmærksom på det og spørger til jeres unge mennesker. Er du på det rigtige niveau, og hvordan fungerer det fagligt? Fordi I ved jo sammen med dem fuldstændig, hvad det er, der er ambitionerne for det her år. Vi er en boglig efterskole, der vil være meget skolegang og undervisning, for det synes vi også er vigtigt at danne. Så, men vær opmærksom på det derude, i forhold til, at du er på det rigtige niveau, for eksempel. Snak med dem om det. Det synes jeg kan være rigtig godt. Så. Det er ikke fordi, jeg bruger det sådan til så meget, men det er rart nok at have alligevel. Det var lige bare lige lidt til sidespring og undervisning. Så går vi nemlig tilbage igen. Mobil. Som Olav sagde, prøver vi lidt noget andet. Fordi vi vil egentlig gerne forsøge at se, om vi kan lære den både at leve uden i perioder, men også at leve med. Og det er faktisk nok det sidste, som vi altid et eller andet sted har prøvet og troet mest på, fordi det kommer de til. Ikke også? Men vi vil også godt give dem den der oplevelse af, at man faktisk også kan leve uden mobiltelefon. Nogle gange så har vi i år sådan taget den, hvis vi så den i spisesalen, og så spurgte jeg de unge mennesker, hvordan har det så været? Så skal de hente den med mig næste dag. Og så var der en dag, der en, han har fået en kæreste. Så jeg tænker, at det kan noget, og vi måske skal gøre noget mere i det. Nogen var også en, hun sagde, at hendes veninde ville ikke snakke med det, fordi de synes, hun var træls nu. Fordi hun var jo ikke, så hun snakkede meget med den. Så det kan føre mange steder hen, når de ikke har en mobil. Så det bliver en både og i forhold til det her med mobiler. Vi har de her mobilfri zoner, hvor vi simpelthen ikke vil have den i undervisning, i spisesalen, i fællessamlingen derude. Der må man ikke have mobiltelefoner overhovedet nogensinde. Og det er egentlig det, og så kommer vi til at køre de her fokusure, hvor vi sådan lige sætter lidt ekstra indsats ind på at prøve at leve uden og se op og så videre. Jeg tror også, der er rigtig mange af lærerne, der vil gøre sig nogle forsøg også i forhold til rejserne og den slags, hvor meget man er på der. Men her kommer I også lidt ind i billedet i forhold til, hvordan I normalt har kontakt med de unge mennesker, og hvor meget og så videre, men det vender jeg tilbage til om lidt. Nå, du har skiftet. Ja, du må egentlig godt køre over til det andet billede, Olav. Fordi, når man går på efterskolen, der er også en af de ting, jeg normalt forklarer, hvad hedder det, til de unge mennesker. Sådan, hvad man kan karaktermæssigt, når vi skal ansætte folk og sådan noget derop. Jamen, om du får 10 eller 12 eller 7, du skal faktisk ind og læse stilen, for at du sådan rigtig kan se, jamen, hvor er vedkommende henne. Men hvad man kan menneskeligt, er der kæmpe vid forskel på. Og det er blandt andet en af de ting, vi rigtig gerne vil, at de lærer på en efterskole. Det kan være på værelset, for det er ikke altid sjovt, det er ikke altid nemt. Og der er altid en, der har sådan, hvor jeg plejer at sige, at skabet det har kastet op. Ud over gulvet. Og så kan man øve at se, at vedkommende ude på badeværelset, nu for tøjet ligger. Det kræver meget at bo sammen i et år. Vi flytter jo ikke rigtig værelse her på Arnum. De bliver som udgangspunkt boende på værelset. Mange efterskoler laver det med skift. Og sidste år, der spurgte jeg eleverne, dengang november, den startede for anden gang, om det var en god idé at bytte værelser. Og det ville eleverne faktisk ikke. De synes det var fedest at være der, hvor de var, få det til at fungere. Så det er det, vi gør. Men det, de lærer på de her værelser, det er jo det her med at være samskabende om at få sådan en proces til at fungere. Det lærer de også på rejserne. De lærer det overalt. Det her med, at man har medansvar, og man er samskabende. Man lærer, at det kan godt være, at du er lidt træls, og det kan godt være, ikke? Men man får det til at fungere. Det er rent faktisk der, hvor det vindue bliver kæmpestort, hvad man kan som menneske. Derfor så skal man også som forældre nogle gange
give plads til den her udvikling. Giv plads til, jamen, det er svært, ikke? Og der er nogen, der har bildt mindre, at det skal være sjovt at gå på efterskole, og det er sådan den største, som jeg må kæmpe med hver år, ikke også? Men vi kommer som regel frem til det. Det bliver sjovt, men det er et kæmpe ansvar, som alle skal være med til, og det er vigtigt, at de forstår, at det ikke er sådan, at værsgo, her er et fedt efterskoleår. Sådan fungerer det ikke. Det er, alle skal ind og bidrage. Og jeg plejer at sige til dem, sådan fungerer mit liv heller ikke rigtigt. Der er heller ikke nogen, der kom og sagde til mig, hey Peter, her er et godt liv. Det, han er ikke kommet endnu i hvert fald. Så jeg kigger. Men det er det, der er så vigtigt, at de er med til at skabe det her år. Også i forhold til forventningerne. At det er hårdt arbejde, faktisk. Og det er ikke en dans på roser, selvom nu står jeg med en masse fine blomster, så har jeg i hvert fald fået stilken nogle gange at gå på, kan man sige. Så det er en vigtig proces, at de lærer det, at det ikke altid er sjovt. Det år, der var corona, var nok det år, hvor de lærte det mest, for det var ikke sjovt. Bestemt ikke sjovt, og det var overhovedet ikke, som nogen havde forventet. Men alligevel så fik vi alle sammen noget godt ud af det, og et fantastisk fællesskab. Der er måske nogen, der havde børn her dengang, der ville vide, at det var ganske forfærdeligt, for at sige det mildt. Men når ting ikke er, som man regner med, så har man jo muligheden for at skabe noget fantastisk. Men man skal selv skabe det, være med til at skabe det. Og der er det også, at vi har de her mennesker bagved. Nu forsvandt de. Fordi hvordan er vi egentlig opbygget, og hvordan undgår vi, at vi overser jeres elev der i mængden? Og så vil jeg ønske, at I nu kunne sige, at jeg har opfundet et eller andet fantastisk system, sådan fuldstændig, at jeg, det er helt almindelig efterskole, der er inde under det hele, i husene osv. Den er bygget op med nøjagtig den samme struktur, så der er desværre ikke nogen magisk trick eller et eller andet, som jeg har opfundet. Det er bygget op som alle mulige andre steder med en huskoordinator i hver hus, husfærer, der hjælper. Og så har kontaktlærerne i huset sine elever derovre. Og så har man som lærer sine aftenvagter derovre, og meget af det pædagogiske arbejde ligger i de huse. Så der er ikke desværre noget fantastisk i det. Det er ligesom alle mulige andre steder. Men det system sikrer også, at alle bliver set og bemærket, og at størrelsen ikke går hen og bliver en udfordring i den anledning. De mennesker, der er på billedet her bagved, det er vores husfærer. Dem skal man endelig benytte sig af. Det er dem, eleverne møder om morgenen, når man kommer og siger, for eksempel til Jan, som er i Randhus, at man er syg. Så siger Jan, det er rigtig fint, så kan du gå i skole nu. Det er deres opgave langt hen ad vejen. Og det virker, men det er også dem, der er støttepersoner, der går ind, hvis nogen har det svært og så videre. Så det er nogle ret vigtige personer med Jan ude i Randhus, Karina i seminariehuset, Sus og Mette i kærhuset. Så ved I lidt, hvem I kan sigte efter. Og dem er man også altid velkommen til at bruge i hverdagen heroppe. Det, der er aller vigtigst, kan man sige, hvis man oplever modgang, og det bliver svært, og det er jo godt. Det er jo ikke, jeg tror ikke, der er nogen moderne forskere, der ikke synes, at modgang, det er godt. Villerslev beskriver, hvordan han blev smidt ud i Øresund, og så skulle svømme. Det er ikke det, vi gør. Bestemt ikke. Det er et lidt mere sikkert farvand, vi gør. Men det vigtige, det er, at man ikke tager dem op af vandet for tidligt, inden de har lært at svømme. Fordi så lærer de det nok, måske næsten aldrig. Vi vil gerne, at vores børn har sådan et relativt problemfrit liv. Og der kan man godt sådan komme til at det skal de selv løse. De skal selv lære at svømme i det der. Så jeres standard, hvis det er, at man kommer hjem, man har det svært, og det er lidt hårdt, det er, har du snakket med din kontaktlærer om det? Har du snakket med husvenen om det? Ikke? Har du snakket med kontaktlærerne? Ikke? Sådan at det er dem, der er heroppe, der har mulighed for at hjælpe og tage hånd om de unge mennesker i det her tilfælde. Så skub dem herop og bed dem om at snakke med de mennesker, der er heroppe. Det er det vigtigste, når det begynder at blive lidt svært. Og det gør det. November
er november, også på efterskolen. Så men heldigvis kommer december lige bagefter, efter 80 dage cirka. Men den kommer altid med lidt lys. Så. Men de kan hjælpe og vejlede ude i de huse. Og så sagde jeg, at der var en huskoordinator i Kær. Ja, det er Mathias Kær Ratmann. Og Jes ude i Randhus. Og så er der tre forskellige i seminariehuset. Og de har ligesom ansvaret og skal med ind over hver gang, hvis der skal ske noget flytninger og lignende. Så de er også ret vigtige personer i den der. Og så et eller andet sted er jeg der også. Skal vi forsøge at undgå at få mig blandt ind i det. Det er bedst for alle. Så det prøver vi. Kan du skifte? Det ved jeg ikke. Ja, fordi det er jo der, når en gang det kommer dertil, at så bliver jeg tit og ofte involveret i det. Vi er ikke sådan så glade for straffe et eller andet sted. Tit og ofte, når folk har gjort noget, så siger jeg, at jamen, I må gøre os glade igen. Ikke også, fordi nu er vi faktisk kede af det. Og så får de en opgave, som gerne skal bidrage eller glæde til fællesskabet. De kan arrangere en fodboldturnering. De kan lave bålhygge, hvis det er her omkring og den slags. Så det bruger vi en del. Vi forsøger faktisk også at undgå at sende hjem på tænkere. Det bruger vi heller ikke så meget mere. Dog har vi det sådan med rygning. Det sender vi hjem. Vi vender lige tilbage til stoffer og alkohol. Så tager man helt hjem. Så det er ikke så meget at diskutere der. Men de andre vil vi egentlig gerne håndtere og løse det herop på den måde, kan man sige. Så der er opstået alle mulige sjove ting ud af det. Det er en god anledning til os, det er lige at få fat i folk også. Få dem ind i fællesskabet ved at tvinge dem til at gå til badminton, eller hvad ved jeg. Mange forskellige ting. Det kan være lidt af hvert. Så har jeg mere, Ole? Så tror jeg, Olaf har nogle gode råd. Tak, Peter. Man skal lægge mærke til, hvad han ikke siger, for han er vestjyde. Er du med på det? Når der kom en pause, så var det vigtige. Det kniber lidt for nogle elever en gang imellem at følge med i den samtale, men så begynder de selv at snakke, og så tilstår de det hele. Og så spiller de, det behøver du ikke. Jeg skal bare lige tænke. Så det er derfor, Peter er en pædagogisk leder. God råd til forældre. De har virket i mange år efterhånden. De kommer fra efterskoleforeningen. Vi har rettet lidt til på dem, men jeg tror faktisk bare lige løber hurtigt igennem, for I kan også blive træt i benene. Det er sådan, at når man sender på efterskole, så er det en kæmpe investering, og I render formodentlig heller ikke rundt og justerer de firmaer, I har sat aktier eller købt aktier i, vel? Altså, Randum Efterskole, det er et univers, hvor der er meget, meget højt til loftet og god mulighed for at udvikle sig menneskeligt og pædagogisk, men det er også lærerne og eleverne, der gør det i fællesskab. Så der kan man ikke fjernstyre noget som helst. Så det er simpelthen at give slip og jagtage udviklingen. Vær nysgerrig på, hvad der sker. Og så også sende et brev og et pakke en gang imellem. Ja, de kommer helt frem til Arnum. Det tager bare lidt tid en gang imellem. Men man kan også være lidt strategisk og putte det ned i tasken, inden man tager afsted. Og man kan spare rigtig mange penge på det, hvis man lige tænker lidt strategisk. Men altså et brev, gammeldags brev ved bordet, når man sidder der og har fået aftensmad, og der bliver sagt, så er der post. Og så løber en fra kontoret ud i postrummet, og så er det bare fedt, at der er en gang med et brev. Det bør ikke være kæmpe kasse med nudler, det har vi også i brusen. Og så er der været åbne omkring problemer og udfordringer for eleven. Vi oplever, som man typisk gør, det bedste for sine børn, det er, at man siger, nu har du en ny start, nu glemmer vi alt det, der ligger bagved. Men har man været i gang med at lave ulykker, eller har man nogle udfordringer menneskeligt set, eller kommer man op og slås med folk, eller er der andre ting, som gør, at man formodentlig ikke vil lige kunne køre på skinner ind i efterskolen, så vær ærlig omkring det der. Nu så I huskoordinator, I så husfeer, husalfa osv. Det er ikke helt som Peter sagde, det er faktisk ret usædvanligt, at der er 4-5 ressourcepersoner, som bare står til rådighed for at have en samtale, når det er svært, og som også kan være med på at sætte noget retning på det her skoleår for nogen, der har det svært. Ved siden af det er der så også to unge coaches, som har samtaler med cirka 40 elever i løbet af skoleåret, hvor de løbende igennem hele skoleåret justerer retning på selvværd, relationer til andre, kæresteforhold, sågar nogle gange mor og far derhjemme. Men det der med at holde retningen i en samtale igennem et år, gør, at vi på Randum Efterskole har et frafald, der er historisk lavt blandt efterskoler. Jeg tør næsten ikke sige det til jer, for jeg skal ikke skabe nogen desillusionering. Men det er simpelthen sådan, at der i år har været rekordfrafald på efterskoler i Danmark på op mod 14% i gennemsnit. Og på andre efterskole ligger det under 3%.
Og det er altså ikke elever, der er stoppet alle sammen, fordi vi har sagt, du skal gå, men også fordi de skal hjem og studere i et andet land, hvor sommerferien starter i januar. Så det er virkelig, virkelig lavt. Vi er startet 505 elever, og vi er 492 elever, og det er med alle, der skulle hjem os. Så det er noget, der virker det her, hvis man er åben og ærlig og går i dialog, og man bruger vores unge coaches også. Vær interesseret i efterskolelivet, det går godt, eller det er fint nok, det er ikke nok. Det skal være uddybet, så åbne spørgsmål, HV-spørgsmål. Ikke hvordan går det, men hvad har du lavet? Altså helt konkret indtil, og jeg så på, og nu kommer jeg lige med noget, jeg gider at sige, men jeg så på Facebook. Jeg så i nyhedsbrevet. Var du med der? Hvad sker der næste uge? Alt det står hver eneste fredag i et nyhedsbrev, som vi ikke bare for vores egen skyld, men for jeres skyld skriver hver fredag. Kom til familiedagene, og så først og fremmest vil jeg sige til de af jer, der har mulighed for det og lyst til at opleve ungdommen igen. Tag til elevfester. Vær frivillig som barpasser, eller dørpasser, eller garderobepasser, eller swapper på gulvet passer, eller noget andet. Jeg kan sige jer, at jeres unge mennesker kan feste. Men det kunne I også. Fordi en undersøgelse viser, det er fra Center for Uddannelse, der har ungdomsuddannelse, der har forsket det her, at jer, der står her, og op til min alder, måske lidt ældre, vi har kysset tidligere, vi har kysset flere, vi har holdt flere i hånden, vi har haft flere fede danse. Kan I huske mig? Kan I huske kinddans? Og det var dengang. I dag, der er der en mobiltelefon alle steder. I dag, der er man kærester, når man har været tæt på hinanden på et billede. I dag er man bange for, at det billede kommer til at leve bagefter. Så vores unge mennesker er enormt frie i det liv, de lever, men de lever i et forventningsfængsel. De lever i, at de til hver tid kan blive udstillet, og de ikke vil optræde for hinanden, at de ikke vil danse for hinanden, fordi det kan blive filmet. Det er bagsiden af mobilen og skærmtiden. Derfor, når I holder en elevfest, hvor vi som voksne garderer os imod, at der kommer stoffer, alkohol, der er sgu narkohund, der passerer rundt, bare for at sige til eleverne, det kan du ikke. Og den værste sanktion, det er, at du ikke kommer med næste gang, så er man næsten død socialt. Det er os, det er jer, der skal stå sammen om, at de kan få en tryg fest, hvor der også er plads til en kinddans, hvor der ikke nødvendigvis er mobiltelefoner alle steder, hvor der bliver en rigtig god stemning, og hvor de lærer at være voksne, frie voksne, uden det der forventningsfængsel. Så det kan I hjælpe rigtig meget med, hvis det er, I vil det. Husk, at det hele året, når jeg siger, at der er et frafald på under 3% på Ranum, så er det simpelthen også, fordi vi gør virkelig meget ud af at sige, du kan ikke bare gå ind som Rambo-dat og fikse det her for din datter. Det er ikke nu. Det er, når vedkommende skal købe en andelslejlighed eller en lejlighed, du skal gøre det. Så bliv hjemme og pas dit arbejde. Det er alt for dyrt at køre op til Ranum. Vi skal nok fikse det på den måde, at det kommer til at gøre rigtig ondt, og så vedkommende overleve, og så vedkommende komme ud af det stærkere. Det var den Peter havde som ude hjem. Hjem, ude hjem. Husk, hele pakken gælder også for jer som forældre, at I også siger, der er ikke nogen frister, der går til efterårsferien. Der er ingen frister, der går til juleferien osv. Hvis I siger det, har I tabt. Så kommer der to historier. En, hvor det går fantastisk på efterskolen. Her på efterskolen med vennerne. Man shiner, man er på Facebook, man har Instagram. Man kører lige en dag sin daglige historie. Det er story, og det kører virkelig godt. Og derhjemme, vi har bare fået sådan noget skød mad. Og vi lærer bare mega negativ. Og ja. Ikke? Der sker aldrig noget, og ja, mine venner gider mig ikke, og så videre, så videre. Så der kan køre to fuldstændig parallelle historier, hvor vi overhovedet ikke genkender den historie, der bliver fortalt derhjemme. Og så kan en ung menneske finde på at sige, at jeg har bare sådan en maske på, hvor jeg er glad. Og den gælder ikke, for den kan man ikke have. Man bobler simpelthen over en gang imellem, og det er der venner, der ser, og så griber de fat i vedkommende. Men nogle gange kan det blive for sent. Så ring til os og sige, kan det virkelig passe? Og får I dårlig mad på Ranum. Vi bruger en tredjedel mere, end de gør på andre efterskoler, så vi får rigtig god mad. Det, der ligesom er det forpligtende i et fællesskab, det er, at man ikke bruger kampen på at slippe ud af rengøring, ud af pligter osv. Man bruger kampen på at gøre det fedest muligt, hurtigst muligt, bedst muligt, sjovest muligt sammen. Og det kan man gøre, når man har sat ledningen i stikkontakten til støvsugeren. Så når jeg bliver til os, som vi synger i livstræder, det er altså helt essentielt i det at være på efterskole, men også noget, nogen skal kæmpe sig til. Og der skal vi stå sammen. Noget af det, der også er vigtigt, det er det her med information og kommunikation. Og det, jeg siger her, det Peter sagde, og også det mellem linjerne, det står i det, der hedder regler og rammer. Og det står på skoleplan. Og der kommer det til at ligge, og det står på hjemmesiden. Under nye elever på hjemmesiden ligger alt det papir, I får op. Så I behøver ikke gå på skoleplan.
Men jeg synes virkelig, at I skal gøre selv den glæde og den tjeneste og få downloadet skoleplan-appen på jeres telefon og slå notifikationer på, for så får I en besked, der hedder, din søn, datter, har besluttet at tage hjem i weekenden. Så kommer det ikke som en overraskelse, vel? Nu står det der. Og der er ikke serveret, og der er ikke købt ind, og vi har faktisk planer at tage i byen, nu er vi jo børnefri eller ungdomsfri. Så det her med, at man har lidt styr på, hvor er de hen i weekenden. Man kan ikke ændre på weekendtilmelding uden at ringe til skolen. Man kan ikke befri uden at ringe til skolen. Fordi vi har desværre oplevet, at elever får forældrenes login, og så kan de selv blive sig fri fra undervisning, eller lægge sig selv syge, eller blive sig selv hjem. Og så kan man have en kæreste i Aarhus eller Aalborg, og ingen af os ved det, heller ikke jer, at jeres søn datter har et lille projekt. Men jeg har ansvaret, så derfor er det simpelthen blevet sådan, at vi går tilbage til den teknologi, der hedder, man tager røret, man siger, at man er Olivers far, elev nummer det, og nu skal Oliver komme hjem, fordi det er mor her. Forsikringer, det er sådan, at eleverne, de skal have en heltids ulykkesforsikring, og de må også meget gerne have en udvidet ansvarsforsikring, altså sådan en forsikring, hvis man ødelægger andres ting og sager. Og I har den allerede formodentlig derhjemme. De gælder jo op til 21 år for langt de fleste. Så er der farlig sportforsikring. Den dækker vi op til 500.000. Det er jo ingenting, hvis man binder knuden op på den klatrevæg der. Så får man bulen, når man falder ned. Ikke? Men det er sådan noget, den dækker de utænkelige situationer. Og så er der familieforsikring i forhold til privat ansvar for skader på personer og materielle skader for andre. Hvis ikke man har en, så er det familiens forsikring, der skal dække. Så gå lige tilbage til jeres forsikringsselskab og sige, at jeres søn datter skal på efterskole. Er der noget, vi skal være opmærksom på? Og så kan man jo godt, de kan jo godt forhandles med en gang mellem forsikringsselskaberne, sige, at vi skal også have en rejseforsikring. Og den rejseforsikring skal dække elevens bagage, og den skal også, hvis I kan få dem med på det, nogle af jer har forsikring, I ikke har brugt ret meget, så kan man faktisk godt presse dem til at sige, kom med et godt tilbud på en afbudsforsikring. Det er svært at bruge en afbudsforsikring på en elevrejse, skolerejse, fordi det er meget komplekst, det er noget sammensat af skolepenge, kostpenge, aktivitetspenge, og så det kostede ekstra for at komme med på den lange rejse, for eksempel. Altså minus det, som skolen havde sparet op, osv. Men vi er altid behjælpelige med, hvis der kommer en aflysning eller noget andet, at få mest muligt ud af den forsikring. Så den er det værd. Så er der patienttransportforsikring. Hvis I har Falk Healthcare og patienttransportforsikring, så vil jeg meget gerne, at vi bruger den, i stedet for at jeg skal bruge en lærer og køre frem og tilbage, måske til psykolog eller fysioterapeut eller noget andet. Og så vaccinationer. I har udfyldt på skoleplanen med vaccinationer. Hvis de bliver opdateret, så gør det igen. Vaccinationer kan fås på Ranum Efterskole igennem Danske Lægers Vaccinationsservice med en lille rabat. Så kender man nogen, der er læger eller har adgang til at vaccinere, kan man formodentlig få det billigere. Men det gør I, som I nu har lyst til. Men vi har en ordning, hvor de kommer her, fordi skal man lægge hjemrejsen oven i en vaccination, så bliver den jo rigtig dyr. Økonomi på efterskoleopholdet, det er i år delt op i 12 rater. Til de forældre, der har haft børn her før, så var det 10 rater, og december var altid ratefri, fordi det var snart jul. Det var dengang. Nu er det 12 rater, og det er det, fordi det følger med sådan en almindelig cyklus i budgettet derhjemme, og det er også fordi, vi selv fører vores økonomi på den måde. Så kommer skolepengene ind hele året, og støtten fra staten kommer ind til undervisningen. Så det er rigtig vigtigt, at I får betalt første rate 1. juni. Har I ikke gjort det, så ringer vi til jer, for der er altså en lang venteliste. Det er ikke for at tro, men for at sige, at hvis man så ikke betaler, så kommer man nok heller ikke til sommer, altså til august, så det gør vi. Der er vi lidt hårdere. Og så er der egenbetaling ved profil af kulturfagsrejser, og det skal betales for som en bekræftelse. Så det, at man bruger nogle gange 1 krone på webshoppen, betyder, at man som forældre har accepteret det her valg af det her projekt eller den her rejse. Er I med på det? Det er en form for underskrift. Og juridisk bindende. I skal altid bruge den her FI-kode som betaling. Altså det er rigtig vigtigt, at I bruger den her kode og ikke sætter til betalingsservice og nogle ting, fordi vi bruger kun FI-koden, så kommer den direkte ind i vores system og skal ikke koste en hel medarbejder at sidde og holde styr på det andet. Jeg vil opfordre jer til at melde jer til det frivillige forældreudvalg. Det første møde er typisk den første søndag aften i forbindelse med, at eleverne har haft hjemrejse weekend. Det kan godt være, at det ikke bliver det i år som fysisk møde. Det kan godt være, at det bliver et online møde. Men der er en QR-kode på jeres program i dag. Hvis I scanner den og siger, at jeg kunne godt tænke mig med, så får I jo også invitationen til det online møde. Vi har udviklet et fantastisk koncept omkring elevfester, som bliver kopieret af den ene F-skole efter den anden. Og det fantastiske er, at det er forældrene, der står for det.
og har styr på det, og der ikke er sket nogen ulykker på vores elevfester, hvor nogen er blevet for beruset, eller har haft stoffer med, eller der har bare været mega fede fester. Og der har nogle gange været tendens til, at vi troede, at der var noget, der skete, og så har jeg sagt, så kan I ikke starte jeres elevfester på Arnhemskolen. Er der nogen af jer, der drikker, inden I tager til en elevfest, så stopper det her, så må I tage hjem, og så må I finde ud af, hvordan I holder fest. Men hvis I indgår i samarbejdet, der ikke er alkohol på skolen, og ikke er stoffer på skolen osv., så kan I klæde om og sminke og gøre det sammen med jeres gode venner. I kan få aftensmad her på skolen, og vi sender forfristninger med ud til festen. Vi gør alt for at skabe den der trygge ramme, hvor de ikke først lige har været om i nabolaget i en anden provinsby og købe noget, de ikke skulle have med. Så det er meget, meget sikkert. Og det er også, en del af eleverne er jo også udenlandske elever, hvor det med at gå til en fest med alkohol er fuldstændig utænkeligt. Altså, som i utænkeligt. Og vi har et kæmpe ansvar over for de forældre. Og det har vi som skole, men det synes jeg også, man har som forældre. Så vil jeg gerne opfordre jer til at være værter for en udlandsk elev. Vi har i år kun 3 elever fra AFS, der er en efterspil på corona. Men hvis man gerne vil være vært for en AFS-elev på Arnhemskolen, så betyder det, at man har en gæsteelev ikke hele året, men i de forlængede weekender, efterårsferie, jul og påske. Så får man værten inden for døren. Og det har vi i hvert fald oplevet, også privat, at det er en rigtig fed oplevelse. Så de står lige heroppe fra AFS i lokalkredsen her, og er klar på at give information, hvis der er nogen, der har lyst til at høre mere om, hvordan man bliver det. Man behøver ikke elske hinanden som elev på Arnhemskolen og AFS-værtselev. Man kan bare være venner, som man nu også ellers kan. Men har man et ekstra værelse derhjemme i en weekend eller påskeferie, så giver man det unge menneske en kæmpe oplevelse ved at se, hvordan vi bor og lever i Danmark. Så har vi også mulighed for, hvis der er nogen af jer, der tænker, hvordan skal de klare det? Så har vi stadig enkelte pladser på vores sommerskole. Og der vil jeg sige, at det er en rigtig god måde at få en god ferie som forældre. De kan jo være lidt træls, de der teenager, især når de skal hjemmefra, det begynder at gå i panik og så videre. Ikke? Så vi har en rigtig god sommerskole, der kommer unge mennesker fra over 35 lande. Der er 200 elever hver uge på sommerskolen. Og de sidste 2 uger af sommerskolen, der er det intensiv campus engelsk sprogkursus, som man ville kunne få det, hvis man tog på en af de bedste sprogskoler i campus eller Oxford. Og så koster det langt under det. Det koster kun en fjerdedel, omkring 5.000. Så det er med alt og friheden til forældrene. Så det var, hvad jeg havde af forældreopdragelse. Er der nogen, der har nogle spørgsmål, som man lige i den her frie forsamling tør stille? Ellers så vil jeg jo give jer det råd, når I nu har kontakt med kontaktlæreren, at I måske sætter jer ned og tænker på vej hjem i bilen, eller i aften, eller på et andet tidspunkt. Var der nogle ting, vi synes, vi skulle fortælle? Var der nogle ting, som vi har brug for at få ekstra viden om osv.? Og så samle op på det, så I bevarer den der link til kontaktlæreren. Kontaktlærerne kan godt være svære for i tale, især når de er ude at rejse med eleverne. Det er de jo her sidst på skoleåret, har vi 3 rejsedage igen. Men hvis ikke de svarer, så skriv lige igen på skoleplan, eller så tag telefonen og ring, og så få en besked om, hvornår vi lige kan snakke sammen. Så vi er jo fuldt gang med vores nuværende elevhold, og skal starte op igen med det nye hold. Så var planen nu her, at vi skulle mødes på plænen. Det var vist godt, vi gik ind, var det ikke det? Tror jeg, det var, selvom vi har stået op længe nu. Så blev vi jo ved med at være tørre. Men det er meningen, at nu skal vi ud og høre om de forskellige profilfag. Og det kan jeg lige binde et par kommentarer til. Vi har i år ligesom sagt, jamen nu har man valgt, inden man starter på nye elevers dag, og så skal man bekræfte valget på den her webshop, når vi kommer til den næste uge her, inden den 22. maj. Og grunden til det er, fordi vi sidste år oplevede, at der var rigtig mange, der bare klikkede dykning. Og så kom der for mange på dykning, og så skulle vi så løse problemet i forhold til at give anden prioritet eller vælge om bagefter. Så har vi simpelthen valgt ud fra den erfaring, det var det eneste sted, der var flaskehals, da I valgte nu her, at dem, der har valgt dykning, som ikke har fået det, de får det som første prioritet i foråret. Og det er ikke så ringe dag, fordi når man skal sidde og læse teori og være skarp på det og så videre, så er det koldt, og når man kommer afsted til Malta eller Kypern eller Grækenland eller Egypten, så er det dejligt varmt, og så kommer hjem med en rigtig god tan. Så det kan jo altid sige, at det er, ligesom, det er bare det bedste. Og så hvis man har fået det som anden prioritet, eller første prioritet til foråret, så kan man også vælge det som marine science eller dykning under kulturfag. Så rejser vi ud og arbejder med koralrev osv. Så det er, der giver nogle privilegier til dem, der ikke fik det. Fordi vi er egentlig vant til at kunne køre første prioritet i det meste. Så nu går I ind på webshoppen, og så bekræfter I valget, og det gør I inden den 22. maj. Og når der på nogle af fagene er egenbetaling, så er det ikke fordi, man kan se i avisen, man kan få en rejse til Prag for 2.000 kroner osv., men så kan man ingenting lave.
Så det er egentlig skolesamarbejder, det er koncerter, det er besøg, det er fotosafarier, det er gæstelærer og alt muligt andet. Vi topper simpelthen op til, at det fra at være en lejerskole-turisttur bliver til en undervisningstur, og at bruge det, vi har lært, inden vi tager afsted. Så det er derinde for, den ligger. Så vil vi så i august måned vælge kulturfag, og det gør vi altså tidligere, end vi har gjort de andre år. Og det gør vi, fordi at kulturfag i år var vanskelige på grund af for lav kapacitet på flysæder og for dyre flybilletter og alt muligt. Så det bliver rigtig dyrt at vente til efteråret. Så nu starter vi i august, september, og der til 10. september, hvor der er Vildsted Søløb, den dag, hvor vi har inviteret jer til at komme med søskende og forældre og bedsteforældre, og løbe en Rano Mile, den er på 1,7 km. Jeg tror, eleverne overlever. Eller en 4,5 km, eller en 9 km, eller en halvmaraton, eller en hel maraton. Det er der også elever, der løber på Ranum, tro det, eller lad være. Så hvad hedder det? Det er egentlig det er processen i det, og der den 10. september, der får I så rigtig meget information om, hvad det er, vi tænker på i de her kulturfag. Og der vil jeg komme, hvis jeg var jer, fordi der kan man godt sådan mærke den der utryghed, der kan være ved at sende sit barn til Indien, eller til Nepal, eller til Namibia, eller til Bali, eller til Thailand og dykke osv. Så der kan være rigtig mange ting, man lige sådan skal have styr på i forhold til det valg. Og det vil jeg gerne opfordre jer til i hvert fald. Og det er jo en gratis dag igen. Altså det er med i de der indmeldelsesgebyr, der var de her dage. Yes. Så mens jeg lige har smalltalket lidt, så skulle vi gerne snart få eleverne tilbage igen. Jeg havde egentlig tænkt, at de skulle aflevere mobiltelefonen, når de gav mor en blomst. Det er jeg rigtig glad for lige nu, at de ikke har gjort. Så kan I så lige knytte et link til, hvor de er henne, og hvor I skal mødes henne, og have lidt styr på dem. Er vi ikke enige om det? Den kan også noget, den mobil der. Yes. Men ellers så er det bare at slutte af med at sige, at vi ses igen den 13. august. Og der er nogen af jer, der skal til samtaler bagefter her. Og der er nogen af jer, der er færdige med dagens program, så er der stadig kaffe og kage. Jeg tænker, at de måske ikke er så meget på torvet, men de er rykket ind i spisesalen herovre. Og hvis I har lyst til at se det der skolen, så er der også stadig elever, der viser rundt. Hvis I ikke har set vores koralrev, skal I se det. Hvis ikke I har set Greenfinger heroppe, mens det er tørvejr, hvor der lige om lidt kommer alpakaer. Altså, det er et elevprojekt. Og jeg ved ikke, om vi kan spise dem. Det har jeg ikke spurgt om. Det spørger jeg ikke mig om. Men vi får også nogle klappe alpakaer. Og jeg er helt sikker på, at det kommer til at redde en 2-3 gange hjemmevæg, så det er en fed investering. Så det er rigtig godt. Men den 13. august. Og vi starter, det tror jeg også, I lagde mærke til i dag, at vi har lavet et program, hvor man kan komme fra hele Danmark. Og derfor var det egentlig tanken, at vi startede med fællessamling kl. 13.30, så man kunne komme fra Sjælland om morgenen, og så komme tilbage igen om aftenen. Ellers så har vi jo i gamle dage, ligesom andre efterskoler, sagt, jamen, så kunne man komme om morgenen kl. 10, men det kan man jo ikke så. Så derfor starter vi også om eftermiddagen kl. 14, og I kan nå at komme hjem med Sjællands Øjefærgen igen 19.30. Yes. Det var, hvad jeg havde at sige. Tusind tak, fordi alle sammen holdt til at stå op og ikke falde om kul. Og rigtig god mors dag til jer, der har den ære. Og så håber jeg, at vi ses igen den 13. august. Tak. Og man glemmer altid én ting. Men hvis der er nogen, der gerne vil vide noget om TEBO, tematisk erhvervsorienteret brobygning, så er det eleverne, der skal vælge det på deres skole. Plan, login, så ved I det, forældre. Så hjem og pres dem. Det er inden den 22. maj.